Vi har fået landet Canada. Canada er ligesom alle de andre lande interesseret i at få fat i Arktis på grund af en del forskellige årsager. For det første er det interessant at få fat i Arktis, fordi det land, som får Arktis, også får ret til det meste af havet. Dette skyldes en international regel, som hedder, at 200 sømil fra et lands kontinentalsokkel hører under det land. Derudover regner man med, at en femtedel af jordens uopdagede olie- og gasressourcer kan findes på Arktis ude i havet. Så på den måde er det også interessant for alle kyststaterne at få fat i Arktis. Udover det er det også eftertragtet at få fat i Arktis, fordi man regner med, at der findes en kæmpe mængde metaller i undergrunden, som man blandt andet bruger til at lave telefoner. Hvis et land får fat i disse metaller, ville det betyde, at det land kunne sætte sig på en stor del af markedet, hvilket selvfølgelig ville være en økonomisk fordel. Det er også interessant for landene at få fat i Arktis, fordi der bliver skabt nye skibsruter som følge af, at isen på Nordpolen smelter. Realismens grundlæggende idé er magt. Deres primære aktører er staterne. Realismens primære redskaber er militær og diplomati. Deres internationale system er anarkisk, og de primære årsager til konflikterne er staternes eget forsøg på at opnå deres interesser, og det er også deres anbefalede politik, og deres primære vej til fred er magtbalance. Idealismens grundlæggende idé er fred. Deres primære aktører er staterne, de internationale organisationer og virksomheder. Idealismens primære redskaber er stater, befolkning og kultur. Deres internationale system er anarkistisk, men med stigende orden, og de primære årsager til konflikter er konkurrerende ideologier, f.eks. demokrati og diktatur. Og deres anbefalede politik er samarbejde, og deres primære vej til fred og er tro i menneskets morale og staternes vilje til at samarbejde. Realisterne tror på, at det er de stærkeste, der overlever, og at det er de individuelle stater, der har den totale magt. En anden måde at forstå realismen er på en cyklus. Det starter ud med en konflikt, konflikten bliver løst ved krig, og den stærkeste vinder. Derefter starter det hele igen med en ny konflikt. Idealismen tror på, at det fungerer ligesom en lige linje, der fortsætter opad mod det bedre over en længere periode med samarbejde mellem de forskellige aktører. Canada er grundlæggende idealistiske, fordi de ikke vil gå i krig, men løse tingene på en demokratisk vis. De vil helst samarbejde om tingene, og de er blandt andet en del af FN's havretskonvention og skrevet under på Ilulissat-erklæringen, hvilket viser, at de også tror på internationale organisationer og institutioner. Hvis de var helt realistiske, havde de slet ikke skrevet under på noget, da realister tror, at stater er de eneste aktører. Dog viser de også nogle realistiske træk ved, at de har gjort deres militær bedre under kolde temperaturer og mere snevenligt, hvilket viser, at de er villige til at gå i krig, hvis det kommer så langt, men de vil helst finde en fredelig løsning.